Altså jeg synes, og det har jeg altid synes, at der er sådan en ro heroppe, selvom at der er rigtig mange mennesker her. Så menneskerne, der er her, de er altid glade. Man får lige tid til at fordybe sig og få tid til at slappe af og bare nyde at være. Musikken og duften og så hans teknikker med håndklæde, det skal gerne gå op i en højere enhed, sådan at gæsterne lige kommer op og svæver på sådan en lille sky. Det er en fantastisk oplevelse. Jeg får gås ud af det. Det er nok, man kan være sammen med sin familie og lave rigtig mange forskellige ting. Og spille computer og være i lejland og snakke med dyrene. Det er nogle af de bedste. Det her er jo et feriecenter for hele familien på alle tider af året. Ja, vi glæder os. Jamen det er godt. Ja, vi vil godt være her i weekenden. Vi er jo tidligere kendt som Skalderup Klit Feriecenter, men for et par år siden må vi jo konstatere, at Skalderup Klit og ordet Klit ikke harmonerede med nutidens digitale verden. Vores navn gik simpelthen i spamfilterne mange steder. Først i England, sidenhen også her i Danmark og i Norge. Så vi traf det tunge valg. Det var absolut ikke af lyst, vi havde skiftet navn, men af nød. Så vi valgte at ændre vores navn til Skalderup Seaside Resort. Det lyder ikke specielt nordjysk, men jeg må sige det på den måde, det er et godt navn. Det dækker, kan vi sige, ind, hvad vi er. Vi ligger ved kysten, og vi er et resort. Skalderup, det synes vi er et dejligt sted, fordi at man har naturen og havet så tæt på. Vi kan godt lide at komme på stranden. Det er rigtig, rigtig dejligt. Der er rigtig mange muligheder, både for børn og voksne, og jeg synes, det er rigtig, rigtig dejligt, at man sådan kan komme ind i lejligheden, hvor de, sådan, de voksne de ikke sidder og slapper af, mens man sådan selv går rundt lidt rundt på egen hånd. Men man kan også sådan selv gå rundt sådan lige og kigge lidt. Og sådan. Jeg synes, det er sådan meget afslappende at være herude. Skalderup fremtræder som en fuld moderne ferieby med alt, hvad hjertet kan begære. Altså, vi har jo den fantastiske placering lige oppe ved kysten og med havet til rådighed. Men derudover har vi jo indendørs bassiner. Vi har 460.000 liter vand herinde, der er varmet op til ca. 31 grader. Det vil sige, at lufttemperaturen ligger på omkring 33-34 grader herinde. Og selvom så vi har det dejlige Vesterhav hernede lige bag ved os, ikke også, så er det så godt besøgt hele året rundt det her. Og når der er, sådan, der er dårligt vejr, så er der rigtig, rigtig mange mennesker, der benytter sig af det her. Ikke også. Og så har vi jo et alt, hvad hjertet kan begære. Det er lige fra bolsjekogning til ponyridning til træsløg, det er glas, det er alt. Fordi der er så mange gode ting at lave. Det her værksted, eller den her afdeling, den henvender sig til alle. Det, der er mening med værkstedet her, det er ikke, at man sender sine børn herind alene. Det må man selvfølgelig gerne. Alle er velkomne herinde, både med voksne og uden voksne. Men det er jo meningen, at når man kommer herind, så er det nogle aktiviteter, man laver herinde sammen med sin familie. Det er ret, der er det, så man har de muligheder, at man også lige kan gå på internettet eller bare sådan sidde med computeren. Alle gæster, der kommer her på stedet, modtager det evalueringsskema. Vi modtager ca. 25% af de skemaer retur. Dem tager vi meget alvorligt. Eksempelvis er vi lige nu ved at installere wifi i samtlige vores huse, og vi får 50-50. Og det er med baggrund i den kritik, vi har fået. Jeg kan rigtig godt lide den nye sansesauna, der er kommet herover. Og for saunagus, det synes jeg er rigtig dejligt. Det er helt nyt tiltag, vi åbner her i 14. Og det, der sker, når han svinger rundt på håndklæde, det er, at han fælder først vand, og så de der eteriske olie på saunastenen. Og så lige så stille og roligt, så dampene de kommer rundt i saunaen. I kan se, at han gik rundt og svinger rundt som sådan en helikopter, kalder vi den. Og så går han rundt, og så forkæler gæsterne med de der høje luftfugtigheder, de eteriske olier, der, ikke? Så de indånder og optager det igennem huden. Ikke? Og når du går ind i saunaen, så siger hjernen, han har feber, eller hun har feber. Og så går den simpelthen i gang med at styrke dit immunforsvar, så du får sådan en rigtig godt kig af det. Ikke også? Efterfølgende så vi, at man gik ud i koldvandsbassinet, og der sker lige det modsatte i kroppen. Det hele det klapper sig sammen, og det giver et endnu større boost. Og er godt for hud, og det hele er det godt for, ikke også, altså, for hele kroppen. Det var en fantastisk oplevelse. Det var et dejligt tre dufter, han præsenterede. Romulus er jo Skalderups spa-center. Det er bygget i sådan en gammel romersk stil. Og det er her, man kommer ind og trækker stikket ud for en time, to, tre, måske en hel dag. Her nyder man de varme bade, man nyder roen,
Man nyder hele atmosfæren i Romulus og kan nyde en dejlig behandling. Og det er en god idé at bestille tid til det. Og ellers, hvis man bare har lyst til at komme og nyde Romulus, så kommer man. Vi har åbent alle dage fra 9 til 18. Det, man kan opleve her, det er jo, at man kan opleve nærhed med dyrene. Man kan få lov at komme ind og røre, og man kan få lov at hjælpe med at give mad. Vi har jo foderrunden, som børnene elsker at komme med rundt og komme helt tæt på. Og det er altså en stor oplevelse for rigtig mange. Hestene, det er jo også et rigtig stort hit, og specielt ponyerne også. Men vi har også de islandske heste, hvor man kan booke sig til en ridetur på stranden og ude i klitterne. Og det er der også rigtig mange, der benytter sig af, og er en god ting, så man kommer rundt og se området også. Vi er lige ved at lave 6 gange tapas, som skal ud af huset her i aften. Det er jo en af de ting, som vi også laver her i Skatterup. Vi laver alt lige fra dagens middag, som vi kører sådan noget let og mæt, som er sådan et koncept med varm mad. Man afhenter mellem 5 og 6, klar til at tage med i huset og spise. Der er tapas, vi har pizzeria, vi har café med burger og sandwich, vi har restauranten, som ligger herovre bagved os. Jeg tror, mange af de gæster, der kommer her første gang, når slet ikke at opleve alt det, vi kan præstere. Men det synes vi er rigtig godt, fordi så er gæsten nødt til at komme igen.